Ja, hvad fandt vi der? Hva? Var der to andre? Det var der. Og græsset lige pludselig højt, var. Det blev til en hel skov, når man er en valp. Og så skal jeg lige sige, at det der, I kan se, de går og græsser derude, Windy og Ibi. Det ved, som køer eller geder eller heste eller hvad ved jeg. Og prøv at høre, det der med, at de spiser græs, det er egentlig deres, de tilfredsstiller sig selv. Det er sådan, jeg er glad og tilfreds, og det er rigtig dejligt. Det er altså ikke ligesom med katten, du ved, der spiser græsset for at kaste hår op. Det er det også, men det er kun 10% i forhold til, hvor det næsten er 100% for katten. Ikke? Så når hunden den egentlig går og spiser græsset, så er der sådan en, det er hyggeligt, det er dejligt, jeg er glad og tilfreds, den har fået en pose slik-agtig. Den hygger sig, ikke? Hej, Wendy. Hej, skat. Ja, det var godt. Hej, du. Det var godt. Sådan der. Ibi, skal du med? Ibi, kom. Var du ude med Ibi? Hvad er det? Og der er højt til loftet herude, ikke? Verden er stor. Det var godt, drengen. Og piger.